Så er vi her. Det har været en travl morgen, men nu står vi herinde i udkanten af det centrale Paris foran Future Arena. Det er her vores venner fra Adidas om lidt løfter sløret for 6 nye udebane landsholdstrøjer. Og derudover så skal vi selvfølgelig også have første kig på den kommende EM-bold Bourdieu. Jeg håber, jeg sagde det rigtigt. Vores venner fra Adidas de har en hel masse spændende i støbeskeen til os. De har blandt andet lovet os, der måske er et par meget prominente navne, der kigger forbi. Så det håber vi selvfølgelig. Lad os gå ind for at se, hvad der sker. Future Arena, det er ikke bare navnet på eventet her. Det er faktisk også, som navnet antyder, en virtuel arena, hvor tusindvis af fans de danner rammen om lanceringen af de her 6 landsholds udebanetrøjer, og selvfølgelig også kampbolden til Euro 2016. Den første trøje, som bliver lanceret af Adidas i dag, det er den svenske landsholdstrøje. Og apropos prominente navne, som jeg snakkede om før, så er de verdenskendte freestylere Skill Twins faktisk fløjet ind til netop den opgave. Vi hooker op med drengene bagefter. Skill Twins er 2 svenske freestylers, og til min højre side her har jeg Jacob from Skill Twins, man. Welcome. Thank you so much. On my left, And I'm Joseph, man. Joseph. Oh, Jacob. Jacob and Joseph, tell me a bit about the game. The game itself that we played. Yeah, it was really fun. Like we have never played such a, the environment was such a cool thing to experience with the kind of 3D audience, and yeah, we liked it. Like we love this kind of events, when you can freestyle with other freestylers, play street football, fun and stuff. And yeah, we love it. Yeah, really. Because that's another thing. What do you think about an event like this that Adidas has lined up for us? Yeah, it's amazing. It's incredible. Like. It's the next level kind of event, and it feels amazing to be here. Like the environment is so cool. It's like a paradise for us, the football lovers. Yeah, it is. Vores fokus fra Sportsmasters side, det er selvfølgelig lanceringen af den danske udebanetrøje. Den bliver lanceret med et øjeblik på en række udvalgte spillere, som har været med på turen helt fra København. De her mange nye udebanetrøjer, som altså er lanceret i løbet af i dag, de er alle sammen kendetegnet ved, at Adidas har valgt at dyrke noget historie, og de har også valgt at dyrke en kreativ frihed i den måde, man har designet trøjerne på. Og hvis vi lige prøver at dvæle lidt ved den belgiske, som vi står ved her, så ser vi, at den egentlig som udgangspunkt er meget simpel, men vi har det belgiske flag hen over maven. Og her er historien altså, at man har hentet inspiration i det verdenskendte belgiske cykelmiljø, som bonen af de mærker de her drenge. Hvis vi så prøver at bevæge os lidt længere opad og komme op til den spanske trøje heroppe, så ser man igen, at der er en trøje, hvor designet måske skiller sig en anelse ud. En hvid trøje som grundfarve, men ellers så har vi en masse små trekanter, som ligesom danner et stort mønster på forsiden. Og historien med det her mønster, det er, at der er inspirationen hentet i den spanske tiki-taka fodboldspilstil. Vi skal selvfølgelig også have et nærmere kig på den danske trøje, men i forhold til at dykke lidt ned i den trøje, så har vi valgt at sætte folkene fra Adidas stævne til at fortælle lidt mere om det. Til at fortælle lidt nærmere om den nye danske udebanetrøje, så har jeg fået selskab af Jimmy Nielsen fra Adidas. Og Jimmy, du vil prøve at sætte os lidt ind i, hvad det nye er ved den her udebanetrøje. For vi kan selvfølgelig godt se, at nu har vi sorte ærmer, vi har en hvid krop og alle de her ting. Men hvad er det nye ellers? Jamen altså, det nye ellers er, at som du selv er inde på, at det er en hvid trøje, men at vi har hele tiden forsøgt at trække referencer ind mod det røde-hvide stadigvæk. Så det ikke kommer til at være, så vi stadigvæk holder rødderne tilbage mod det røde-hvide. Så det har egentlig været, referencerne, egentlig historien, kan man sige. Så der er ikke så meget trylleri omkring det. Det jeg så også lægger mærke til, det er jo det her med, at man har flyttet striberne fra skuldrene og ærmerne ned til kroppen. Og hvilke overvejelser ligger der bag det?
Jamen, altså overvejelserne bag det eneste, man kan sige, det er jo, at man har forsøgt at få et andet udtryk på trøjen. Altså, de fleste af os ved godt, at når vi har kigget fodbold tilbage i tiden, så har striberne været på skulderen. Så det glæder vi os også ret meget til at se, hvordan opfattelsen bliver på banen, men vi er ret tilfredse med det meget. Så det er et spørgsmål om, at man også ligesom vil prøve at ryste posen lidt og sige, hvad kan vi ellers gøre med noget, som vi har set på i rigtig, rigtig mange år? Absolut, absolut. Ligesom vi selvfølgelig har fået løftet sløret for de her 6 landsholdstrøjer, udebanetrøjer, så er der jo selvfølgelig også en anden hovedattraktion til det her event i Paris. Og det er selvfølgelig bolden herinde i den her plexiglas montre. Og nu skal jeg selvfølgelig lige se, om jeg kan lykkes med at sige det rigtigt. Jeg prøvede ude foran, men vi prøver lige en gang mere. Bonjour har jeg hørt fra de lokale her, at det er sådan, man udtaler det. Og det betyder altså det smukke spil. Bolden er en videreudvikling af det, som vi kender fra de seneste par slutrunder med blandt andet Brazuca-bolden fra VM i 2014. Vi har den her velkendte 6-panelsbold, hvor panelerne de er termisk svejset sammen. Og så har vi en overflade, som er en anelse ru. Der er noget tekstur i den, og efter sigende skulle det give et bedre greb om bolden. I dag har vi set spillere, legender, kan vi jo nok nærmere kalde dem, som Xavi og Zidane, være ambassadører for den her bold, og det er selvfølgelig også i forlængelse af boldens navn, Bonjour. Vi er ved at være ved vejs ende her fra Future Arena i Paris. Det har været en spændende dag, der har været masser af fart på, vi har fået lov at se nogle store personligheder. Vi har fået første kig på den nye landsholds udebanetrøje, og vi har selvfølgelig også fået første kig på den officielle kampbold til EM i 2016. En bold, som vi naturligvis håber at se de danske spillere få lov at sparke en hel masse til, når vi når dertil. For nu vil jeg altså markere jer derhjemme i sofaen, fordi Adidas de er inviteret til stor fest her på Future Arena. Så I må have det godt så længe, og så vil jeg have nogle stykker af dem her. Skål!